Det her er Signe. Hun er enlig mor til hendes to børn, Gustav og Emma. De bor i et lille rækkehus i Ishøj og kæmper med at betale regningerne hver måned. Emma fortæller hendes mor, at hun gerne vil starte til kunstskøjteløb, ligesom nogle af de andre piger i klassen. Det siger hendes mor, at det har hun desværre ikke råd til. Gustavs venner spørger ham, om han ikke vil med til fodboldtræning. Gustav tager med til en gratis prøvetræning og kan rigtig godt lide det. Træneren siger, at han er meget velkommen, men at han skal betale kontingent, hvis han skal blive ved med at komme. Gustav fortæller hans mor, at han gerne vil starte til fodbold, men det kan hans mor desværre ikke finansiere. En dag går familiens vaskemaskine i stykker, og mor er nødt til at betale for at få den repareret. Det var nu for sit udgift, som Signe ikke har råd til at betale, men hun prioriterer at betale for vaskemaskinen, så hun må spare på noget andet. Emma bliver inviteret til en fødselsdagsfest af sin veninde Rosa, men Emma får ikke lommepenge, og Signe har ikke råd til at betale gaven, så hun er nødt til at bede Emma om at aflyse. Gustav og Emma begynder at føle sig udenfor i skolen. De er bange for, hvad klassekammeraterne tænker om dem. Det sociale halter, og det sociale og faglige går oftest hånd i hånd, hvilket resulterer i dårlige karakterer, og der er heller ingen hjælp at hente hos mor. Gustav har det svært i skolen og kommer derfor ikke til timerne. Det ender med, at Gustav ikke bliver erklæret uddannelsesparat.